Godt, vi kører direkte videre over til vores næste komiker, som har taget en lang togtur og kom i rigtig god tid i dag. Giv Frederik Tolstrup en kæmpe stor hånd, mine damer og herrer. Den skal jo gerne ned i en landshøjde, den her. Det kan den jo aldrig. Måske jeg ser, om jeg kan snyde det her. Så har jeg lige taget med her. Se, det kan jeg ikke, men den kan jeg få læse ud på. Nej, jeg er ikke måske, jeg står med det her, men jeg bliver altså så nervøs, når der ikke er en chauffør i nærheden. Især når hun har været der og gået hjem med min klokart. Altså jeg vil sige, altså jeg ville jo så gerne have, at man som stand-up komiker havde souffleur i noget, ikke? Altså ellers så skal jeg jo stå her, altså ligesom altså skuespillerinde Bodil Ibsen i sin tid, der var blevet udlånt fra Det Kongelige Teater og til ABC-teateret og sad ude i garderoben og rystede nervøst. Og så kom direktøren Stig Lommer forbi, og så så hun ham og sagde, ja, jeg er så skrækkelig nervøs. Hvor til Stig Lommer svarede, ja det kan jeg sgu da godt forstå, du kan jo ikke et ord din rolle. Det er en dejlig måde at gå på scenen på, ikke? Ja, altså, af samme grund blev jeg aldrig skuespiller. Og jeg er derfor her som førtidspensionist i skånejob. Det vil sige, at hvis I smider i skat, så slipper I for at se mig nogensinde igen, for så er jeg død og sult en længe. Jeg higer altså efter berømmelse. Altså, jeg har altid virkelig drømt om at blive noget stort, fantastisk særligt. Sådan, helt oppe i de højeste tænder. Altså sådan Ruben Søltoft, ikke? Helt deroppe, ikke? Så begynder man sådan efterhånden at blive ældre, og så når man er blevet 20-25 år, begynder man at tabe noget af håret, og så bliver man efterhånden mere og mere enig med sig selv om, at Ruben Søltoft bliver man nok ikke, man bliver snarere en ny Ole Søltoft. Så kan I sig selv gå ind og google, hvem han var. Altså, det er jo utroligt, ikke? Altså, jeg havde ellers en så skøn køretur heroppe i dag, ikke? Fordi jeg fik stillet uret i tiden, så jeg kom til tiden med toget, ikke? Ja, normalt så plejer jeg aldrig at vide, hvor jeg har stillet det. Så her sidst, der kom jeg for sent, og jeg kom afsted, og så lige inden jeg skulle af, lige mellem to stationer, så fandt jeg pludselig ud af, at de ikke havde noget WC, og jeg ikke havde mulighed for at holde mig. Så resten af den aften, der måtte jeg vade over og vælge mellem en dametøjsforretning og nogle nylonstrømper i Netto, for ikke at risikere at skulle gå på scenen i urinerede bukser. Jeg havde ikke råd til den kjole, så det endte med at blive nylonstrømper. Det kan du huske. Du var smuk. Ja, men det er jeg jo også uden bukser. Men apropos det, så synes jeg jo altså generelt det der med kvindetøj, jeg synes det er så snyd, at I, altså kvinder kan simpelthen have det fedeste tøj, medmindre I slanke selvfølgelig, men altså vi mænd, vi kan fandme aldrig få noget fedt tøj. Det nærmeste fede tøj, vi kan få, det er, at vi kan gå til Mads Christensen, ikke? Hvem fanden vil slå os i hardcore med ham, når man er mand, ikke? Nej, altså jeg har overvejet at skifte køn, men altså, igen, jeg er blevet for doven. Til gengæld er jeg så begyndt at søge på tøj, fordi jeg tænkte sådan, altså uden for landets grænser må der vel være lidt mere festligt tøj, ikke? Fandt jeg blandt den her, ikke? Skønne t-shirt, ikke? Og jeg fandt noget guldtøj, jeg ikke fik taget på, og noget sølvtøj, jeg ikke købte. Guldsølvtøj, det var et, ja. Guldtøj, sølvtøj, ja, vi forstod det. Men til gengæld fandt jeg ud af, at på Wish-appen, hvor jeg så er begyndt at købe meget af det der tøj, der er
maler de sørme også urner. Hvor mange af jer har købt urner på Wish? Nu faldt det så sammen med min kat, hun lige er død, så det er sådan passet, at jeg kunne sådan dobbelt søge. Ikke? Men jeg kom til at tænke på, hvem fanden køber sådan en æske med fire i på en gang? Altså, er det seriemordere, eller har man mange lige liggende, eller er man simpelthen fattig dårlig til at få smasket det der støv, havde man sagt, ned i dem, så man smadrer dem, inden man når igennem alle sammen, eller hvordan? Det er utroligt, det er utroligt uhyggeligt, at jeg nu må til at forlade jer snart her, ikke? Sådan et vidunderligt publikum. Ikke mindst dig, ikke? Jeg vil så lige slutte med at sige, som de også sagde over på bordellet, da vi mødtes derovre her sidst. Tak fordi I kom. Fantastisk. Lige en ekstra hånd. Tak.